og velkommen til Københavns Kommunes biblioteker. I denne video vil jeg vise, hvordan du fremfinder og reserverer materialer på hjemmesiden. Det første du skal være opmærksom på er, at du allerede er logget ind. Det kan du se ved, at dit navn fremgår op i højre side af hjemmesiden. Når du er logget ind, kan du bruge søgefeltet her til at fremfinde den forfatter eller titel, du er interesseret i. Klik på navnet. Der kommer nu en liste over de titler og materialer, som er tilgængelige på biblioteket. Klik på den, du er interesseret i, f.eks. Barndommens Gade. Her kan du se, at den findes som lydbog, som e-bog og som en fysisk bog. De grønne hjørner indikerer, at materialet er tilgængeligt. De røde hjørner indikerer, at materialet er udlånt. Klik på det materiale, du er interesseret i, f.eks. en fysisk bog, og tryk Reserver bog. Der åbnes nu et nyt billede, hvor du kan se nogle forudbestemte indstillinger, som f.eks. det bibliotek, du skal afhente materialet på, når det er klar. Det kan du skifte, hvis du gerne vil hente dit materiale på et andet bibliotek. Glid op og tryk på Godkend reservering. Materialet er nu reserveret, og du vil modtage en sms eller en e-mail, når det er klar til afhentning. Klik OK. Har du brug for hjælp til denne video eller til andre af Københavns Kommunes bibliotekers services, kan du klikke på hjælp oppe i højre side af skærmen. Du er altid velkommen til at ringe til os i vores åbningstid. Tak fordi du kiggede med.